Det er tidlig morgen i Løvbakkerne. Naturvejleder Karen Louise Schmidt venter gæster. Der kommer 16 børn. Vi skal snakke lidt om, hvor maden kommer fra. Specielt kød handler det om i dag. Og så bruger vi simpelthen det, at vi alligevel skal have skudt nogle dyr herude i dyrehaven, til at børnene kan komme og opleve, hvordan et dødt dyr ser ud, og hvordan det bliver forvandlet til mad. Et andet sted i skoven er dyrehavens naturmedarbejder på udkig. I dag skal vi ud og se, om vi kan finde et dødt dyr herinde i dyrehaven og få den skudt. Som naturmedarbejder er det en af Hans Peter Buchs opgaver at regulere bestanden i dyrehaven. Fordi der er jo en naturlig tilvækst hver år, og derfor regulerer vi dyrevægt hver år. Og det er ikke jagt, det er regulering og naturpleje. Velkommen til herude til Løvbakke Dyrehave. Gæsterne er ankommet, og Karen Louise begynder med at forklare børnene, hvordan de skal betragte Løvbakke Dyrehave. Når I går ind i dyrehaven her, så går I faktisk ind i et stort bur. Ind i det her store bur, der lever der over 50 dådyr. Men der er ingen naturlige fjender inden for hegnet i dyrehaven. Og haven kan ikke passe sig selv uden menneskelig indblanding. Mine kollegaer, de går ud og skyder nogle af hjortene, fordi ellers bliver der simpelthen for mange. Og det er lykkedes at skyde et dyr her til morgen. Og jeg har fået at vide, at det er en då, og det betyder, at det er et hunddådyr. For nogle af børnene er synet af det døde dyr en smule grænseoverskridende. Vi skal prøve at røre ved den. Det er en dejlig pels. Men det er jo ikke hver dag, man får mulighed for at mærke på en dådyrpels. Men oppe her i hovedet på den her, der sidder der en tunge. Ja, nu skar jeg i den. Nej, den bløder ikke. Heroppe, der sidder der muskler. Der er ikke alle mulige blod over ting og sager heroppe. Så jeg skærer heroppe langs med kæben heroppe. Og så ser jeg, om jeg kan få fat på tungen. I skal nok få lov at se den. Se, nu kom den ud her. Og den her, den har gået og hygget sig og spist blade og ting og sager herinde. Nu skal I prøve at se her. Nu fik jeg tungen ud. Nu prøver jeg at se her. Det er helt utroligt. Altså, den her tunge, den kan bevæge sig rundt, ligesom I kan bevæge jeres tunge. Det er jo en sjov muskulatur. Nu har I chancen. Hvornår får I den igen? Jeg fik et chok. Det er lidt klam. Jeg er ikke så glad for det, men det er faktisk stadigvæk fascinerende. Det her med lige at skære dyret op og se på indvoldene, det skal lige trigge børnene her til at begynde at tænke over, hvor kommer kødet egentlig fra? Hvad er det for noget, vi spiser, og er det sundt for os, og hvordan har dyrene haft det, og hvordan bliver det til mad? Prøv lige at lave en klat spyt ind i jeres egen mund, og så synk den. Hvilket rør røg det ned af, det der spyt der? Var det luftrøret eller spiserøret? Det var spiserøret, ikke også? Hernede i, der sidder de to rør, og først det forreste, det er luftrøret. Og det sidder også forrest på jer, ind i jeres hals, og det bagerste, det er spiserøret. Der er simpelthen en muskel i, der går fra munden og ned hele vejen ud til røvhullet derude med enden. Jeg vil godt lige vise jer sådan et stykke luftrør her. Karen Louise skærer et stykke af dådyrets luftrør. Det minder mest af alt om en støvsugerslange, der går ned til lungerne. Og den er helt sprød. Den kan faktisk gå i stykker, hvis man klemmer på den. Det er derfor, det er meget farligt også at tage kvælertag på hinanden og røre ved halsen og hovedet, fordi den kan risikere at sprække. Kan man lave det til menneskemad? Nej. Så det ligger vi herud til siden med det, vi skal have over på rådnepladsen. Og så spiserøret her, det vil jeg have bundet en knude på. Der skal bindes en knude på spiserøret, så halvfordøjet mad bliver liggende nede i maven og ikke løber ud af røret, før mave og tarme er gjort fri. Jeg tager lige, tror jeg, så man kan finde lidt græs, fordi så glider det lidt mindre. Sådan. Nu er forberedelserne gjort til at skære dyret op nede ved maven. Det med at sprætte den op, det tror jeg ikke er mig. Nej, tror jeg heller ikke. Jeg kan ikke lide at se sener og blod og kød og skinnet. For at undgå at skære hul på tarmene, gælder det om at være forsigtig. Jeg har lige fået slippet kniven her, som er rigtig, rigtig god. Den bliver lidt døv, når man har skåret i alt. Sådan noget hår så længe, men jeg fik... Så, nu kom prutten. Kan I lugte? Ah, det var ikke slemt. Nu skal I tænke på, at den her, den har jo kun spist græs. Det er jo ikke alt muligt rødt noget. I skulle lige lugte, hvordan en ræv den lugter indeni. Altså et rovdyr, det er helt anderledes. Den her, den har jo slet ikke spist noget. Den har ikke engang spist insekter. Se her. Lige under skindet ligger et fint masket fedtnet. Sådan et net, det ligger rundt om indvold. Det er også rundt omkring jeres indvold, sådan et net. Og det kan man godt bruge til at pakke kød ind i, for eksempel. Men nu skal jeg have tippet den her vom ud, og nu har den jo fået den der kæmpe prut, så nu vil jeg prøve at se, hvad jeg kan få ud.
Ej, den er så fin. Ja, den er fin. Jeg tror, at jeg er måske lidt heldig i dag. Yes! Se her, kan I huske græsset? Ja. Og så kommer det ned, så har vi vommen her. Man kan måske mene, at det her ikke er egnet for børn og sarte sjæl. Op til der, hvor hjertet sidder, så nu kommer der lige lidt blod. Vi tager lige det hele ud. Men det er jo egentlig helt naturligt, og det giver en god praktisk forståelse. Rigtig spændende. Den har de her forskellige maver. Her kommer det ned i vommen her. Og så har den de her fine tarme her. Tyktarm, tyndtarm, indtarm. Ja, der er nogen, der sagde nogle rigtige ting her. Tyktarm, tyndtarm. Og så endetarmen. Dådyr, de er jo pattedyr, ligesom os mennesker. Så der er mange ting, der er på samme, der ligner hinanden. Altså med lever og nyre og hjerte osv. Og det har endda nogenlunde samme størrelse. Men ellers, en ting er at lære anatomien, hvordan det fungerer. Men noget andet er, så hvad kan spises af det? Det er jo det, der er det interessante. Og jeg skal måske have lidt hjælp. Vil du holde det i forbenene? Så er du sød. Sådan der, du holder den i forbenene. Og ja, det er godt. Så er det her mellemgulv med leveren og lungerne. Vi har ikke set hjertet endnu. Vi har ikke set leveren. Der er meget, vi ikke har set endnu. Så nu skal du holde rigtig godt fast. Kan du holde fast i den anden forben også? Og så rykker jeg lidt. Ja, nemlig. Det er rigtig fedt. Bare hold fast. Tror I, det går? Nu rykker jeg rigtig meget til. Ja. Sådan. Det er flot. Se nu her. Altså, hvis man vil uddanne som jæger eller slagter eller sådan noget, så synes jeg, det er brugbart. Man kan jo lære lidt forskellige ting om, hvad der er i sådan en dyr, og man lærer jo nogle ting, som man måske ikke vidste i forvejen. Det, jeg gerne vil vise jer, det er, hvor flot sådan en lever den er. Leveren er et livsvigtigt organ. Den renser blodet for affaldsstoffer og bearbejder vitaminholdige proteiner, fedt og sukker. Den fine overflade på leveren her viser, at det er et sundt dyr. Nogen, der har en idé om vi skal smide den her lever på rådnepladsen eller i gryden. Hvad er det, du hedder? Frederik. Frederik, skal vi putte den ned i gryden med Frederik, eller skal vi have den på rådnepladsen? Gryden. Er det ikke i gryden? Det er nemlig ned i gryden. Man kan lave leverpostej af den. Man kan lave leverpostej af den. Ja, de kan jo godt lære om, hvordan en hjort ser ud indeni, helt konkret, hvordan en lever ser ud, hvordan indvoldene ser ud, og de lærer også, at det ikke er farligt, og at der er nogle lugte og så videre, det er helt naturligt. Så al den her skræk, de havde, inden de kom, den skulle gerne blive afmystificeret. Vi skal også skære hjernen. Ej, vi skal ikke skære hjernen. De her, det er lungerne. Lungernes funktion er at forsyne blodet med ilt. Normalt er de fyldt med luft som en ballon. Balloner, ja. Men skuddet, der dræbte dådyret, har ramt tæt ved hjertet. Derfor er lungerne her fyldt op med blod. Tror I, jeg gemmer lungerne? Nej. Ej, ellers så kunne man måske lave dem til hundemad og kattemad, i stedet for bare at smide dem ud. Men vi smider dem heller ikke bare ud. Vi giver dem ud til rovfuglen og sådan noget her om lidt. Så vi skal faktisk have Mohammed til at tage plastikposen herover. Det lovede du lige at hjælpe mig med. Han turde ikke alligevel. Han turde ikke alligevel. Det gør du, så vi smider den her ned i posen. Vi tager på rådnepladsen. Så er der en ting, jeg gerne vil have gravet frem, der ligger dybt herinde. Hjertet. Det er lidt hjerteformet. Nu skal I se. Det ligner faktisk jeres hjerte i størrelsen. Er der nogen, der rører ved et lille, hårdt dådyrhjerte? Skal det i gryden, eller skal det ned i posen over til rådnepladsen? Vi putter ned i gryden. Skal vi se, hvad den har for at spise? Ja. Yes. Græsblade. Nu skal I se. Ej. Prøv at komme hen og se. Græs. Græs og blade, og måske har den tykket lige et æren der, kan jeg se. Et dådyr er drøvtykker, ligesom en ko, og det har fire maver. Dyret tykker først føden, så sluger den det, gylper det hele op igen, og synker det så på ny ned i en anden mave. Skal vi se, om vi kan finde nogle af de andre maver? Det er lidt sjovt. Ej. Nu skal I bare se. Ved I, hvordan en bikube ser ud indeni? Ja. Det der mønster fra en bikube. Ej. Er det ikke mærkeligt, at det er der også inde i en døjort? Ej. Her, den hedder netmaven. Dernede, der bliver vandet ligesom fra maden ført over i blodet. Så den er lidt specielt. Vi mennesker, vi har jo kun én mave. Jeg prøver lige at skære en mave mere op, ikke? Er I med på det? Så bliver det tykkere. Og der skulle være sådan nogle lag, den hedder bladmaven. Det er sådan nogle forskellige lag. Og så skulle vi gerne til allersidst komme ned i det, der hedder løben. Det er sådan helt tyndt noget, inden det ryger ned i tyndtarmen. Og så ud i tyktarmen. Jeg skal lige se de tarme her. Ej. Ja, det er nemmere at se på den her.
Har vi tyndtarmene? Skal vi skære dem op også? Ja. Yeah. Okay. Ja, det lugter lidt. Og så er det, vi har den her gajolfabrik til allersidst, ikke? Det plejer jeg at kalde den. Det er lidt klamt at kigge på, men man kan også sådan... Det er også på en måde fascinerende. Ja, det er måske lidt klamt, men de viser jo også bare, hvordan det er inde i dårdyr. Der er lidt nyt med, hvad de forskellige dele på tarmene, de hed. Dyret bliver nu kørt til vildthandleren, som tager pelsen af og skærer kødet ud, så det er klar til madlavning. Jeg har faktisk taget nogle smagsprøver med, som I skal smage om lidt. Men først så skal vi over på rådnepladsen. Hvem er så frisk på at slæbe indvolde hen over heden? Åh, det er der mange, der er. Det var rigtig dejligt. Der er ikke noget fra dyret, der går til spilde. For midt på heden har dyrehaven fået en rådne plads. Skal vi smide dem lige her, synes I? Meningen er at tiltrække flere dyrearter. Og de flere arter, det kunne være nogle rovfugle, og det kunne også godt være nogle ådselspiller. Og nogle af dem, de kunne være nogle meget sjældne dyr, så vi har simpelthen sådan en artsliste over alle de dyr, der lever herinde i dyrehaven. Og hvis vi kunne få flere arter til at være her, så ville det være rigtig dejligt. Og det gælder også for planterne selvfølgelig, men rådnepladsen, det hjælper så på dyrefronten især. Nu står vi jo her, så derfor så kommer der ikke lige nogle rovfugle flyvende hen. Vi skræmmer dem jo væk. Men når vi er gået ind i skoven igen, så kan det godt være, at vi hører nogle rovfugle komme. Og hvis det nu var sommer, kan I forestille jer, at det var 30 grader varmt, så vil der være en summe med store spyfluer og andre, der synes, det her det er en fest. Dagens oplevelser i dyrehaven slutter også med en fest. Med smagsprøver. For dårdyrkød smager faktisk ganske godt.